A great new altar fights at our side. Jeg har taget et kig på Outriders demoen. Demoen blev tilgængelig i slutningen af februar. Men hvad er Outriders så? Et third-person action RPG looter shooter. Altered and Outrider. Jeg glæder mig virkelig meget til Outriders, men at demoen var nok til at overbevise mig om, at jeg også skal have det til release. Man er ankommet til planeten Enoch, da menneskeheden søger et nyt sted at slå sig ned. Desværre fanges man i en massiv storm, som dræber mange, og nogle af de få, som overlever, ender med mystiske evner. Whatever we were before, we're something new now. Demoen indeholder kun en lille del af spillet, men alt progress, man laver, kan overføres til den fulde udgave. Der er mulighed for at lave sin egen karakter, og som jeg kan forstå det, vil man også få en armeret bil at kunne customize. Jeg vil gå lidt over de fire classes i spillet, men tjek eventuelt en dybere gennemgang på spillets egen YouTube-kanal. Man kan spille som fire forskellige classes, en Devastator, en delvis tank, som kan tåle at stå forrest. Den kan manipulere med seismisk energi, og alt der dør tæt omkring en Devastator giver ham liv. Pyromancer kan kontrollere ild, få fjender til at eksplodere, og alt han sætter ild til vil tage skade over tid, og det giver ham også liv. Technomanceren har små turrets og gadgets, som han kan placere, og han er den eneste klasse, som har evnen til at heale andre end sig selv. Når han stimser skader fjenden, så får han liv. Den sidste er en trickster. Han kan manipulere med tiden, teleportere lamme fjender og generelt en meget mobil klasse. Når han slår fjender ihjel, vil han ligesom Devastator få lidt liv, men han vil også få et skjold. Spillets hovedelementer er vild og lige på action. Der er masser af mulighed for at tage et stille og duck and cover snige sig frem, men aggressiv gameplay bliver ofte belønt. Eksempelvis kan det, at der er få fjender, faktisk være en udfordring, da Devastator og Trickster begge får liv ved at dræbe fjender. Der er også mange våben at vælge imellem, som selvfølgelig bruges, når dine evner er på cooldown. Våben består af de fleste basisvåbentyper, pistoler, rifler, sniper, shotguns osv. osv. Dog er der legendariske våben, som gør noget helt unikt, som at få fjender til at eksplodere eller paralysere dem, eller tilføjer en eller anden ekstra effekt. Alle classes har tre forskellige veje at gå i sin talent trees, så man har rig mulighed for at tilpasse sin playstyle. Spillet er selvfølgelig bygget op omkring loot for at blive bedre. Der er umiddelbart ingen restriktioner på hvor og hvornår du kan finde noget godt loot. Altså intet er sat sammen med en specifik boss eller fjende. Derimod afhænger det af, hvad world tier du på. World tier bestemmer sværhedsgraden af fjender og kvaliteten af loot. Altså højere world tier, bedre kvalitet. Jeg ved, at der også vil være crafting i spillet, men det var ikke tilgængeligt i demoen. Af gode grunde nåede jeg ikke endgame, men når man er nået dertil, vil der blandt andet være Expeditions. Expeditions er missioner med fjender, som ikke giver loot, men til gengæld får man en belønning, når den er gennemført, ud fra hvor hurtigt og hvor effektivt det hele er klaret. Der skulle være omkring 20 timers gameplay, for dem som bare vil have historien. Og vil man have alle sidemissioner ekstra med, skulle der være dobbelt så mange. Vil man samle det bedste af det bedste og have unlocket det hele, skulle der være langt flere end 100 timer at kaste sig ud i. The signal is still out there. Er du stadig i tvivl om spillet er noget for dig, så brug et par timer i demoen og se om det fanger. Der er også fuld crossplay mellem alle platforme det udgives til. Spillet udkom den 1. april, så når du har set mit smugkig på demoen her, så sidder jeg nok dybt optaget i den fulde release.